Velkommen til dette lidt anderledes afsnit her, en ny type læringsvideo eller læringsfilm. Og det der sker her, det er, at vi skal prøve at vende tingene lidt på hovedet i forhold til den normale fremgangsmåde. Det er jo sådan i juraen, at vi har på den ene side faktum, og så på den anden side juraen. Vi har altså et problem i virkeligheden, og så skal vi så have de juridiske svar på det problem. Og ofte er det er et problem i sig selv at forstå faktum og forstå det problem, det drejer sig om. Hvad er det drejer sig om? Og derfor så, det handler om her, det er i virkeligheden at tage udgangspunkt i faktum. Prøve at forstå faktum. Ud fra faktum kan man måske ligesom indse, hvad det er for nogle problemer, der er, og hvordan de juridiske konstruktioner så er sat i verden til at imødegå de problemer. Der er et par ting, vi skal vide her for at kunne forstå historien. Det drejer sig her om købet af et skib. Skibet er Everten Rebecca i Fanø, hedder den i dag, eller Rebecca, og dengang den blev købt, der hed den Sindbad. Så det handler altså om købet af et skib, og det vi hører om blandt andet, det er, at der er noget pant i skibet her, og vi hører også om pant i nogle andre skibe osv., og det er det, der er kernen i det her, og prøve at forstå, hvordan det her pant det fungerer. Så vi hører altså, at der er et pant i Everten her, og at det pant er registreret i skibsregisteret. Og det skal man måske også lige vide på forhånd her, at skibsregisteret i den her situation svarer til de andre steder, hvor pant registreres, når det er det, der er sikringsakten. Vi kender jo især problemet i forhold til fast ejendom, hvor vi har ejendomsbogen, vi har også bilbogen, vi har personbogen og andelsboligbogen, andre register, hvor forskellige typer pant, afhængig af hvilke typer aktiver det drejer sig om, hvor det så er registreret. Så det er sådan set en anden måde at få et indblik i, hvordan det fungerer. Hvad betyder det, når noget er pantsat? Hvilke konsekvenser har det? Hvorfor er det pantsat? Og hvordan er det så forløbet, efter det er blevet pantsat? Og det kan man altså i nogen grad udlede fra historien her. Så nu kommer historien her om et øjeblik. Den er fortalt, eller foregår en samtale, kan man sige, mellem undertegnet og så Tom Heinemann, der er en glimrende fortæller. Han er, hvis nogen skulle genkende navnet, jo en kendt dokumentarist, men har rødder på Fanø og i Sønderho, og er på den måde blevet involveret i historien her. Dengang man altså fandt skibet, der dengang hed Sindbad, som et i virkeligheden sunket vrag, der var blevet bjerget i København, og Tom han bliver så involveret, han forhandler med folkene der i København om købet af skibet, og der bliver man så på et tidspunkt opmærksom på det her pant. Og efter vi har hørt historien, så vender jeg tilbage med en kort, kan man sige, oplistning af nogle af de aktuelle spørgsmål, og tanken er så, at seeren her så selv skal overveje nogle mulige svar på de her spørgsmål, prøve at analysere sig frem til, hvad kan det mon handle om, og så kommer der så i et opfølgende afsnit en nærmere gennemgang af de her spørgsmål med mulige svar. Så god fornøjelse med historien, der følger her. Dengang var Eggert Lukov jo manden i København, der bjergede nødstedte skibe, som var gået på grund, eller som var brændt og sådan noget. Han tog sig ligesom alt det der havets affald, kan man sige. Ja, vel, ja. Så han havde sådan en stor plads ude i den gamle fiskerihavn, hvor han havde alt muligt skram stående. Ja. Og så, du må lige, jeg er ikke helt 100, men jeg mener det, nogen hører om en båd, der hedder Sindbad. Ja. Som ligger i København. Angiveligt skulle ligge i København. Ja. Og som skulle være det en, der var den sidste. Jamen det skulle jo så være kommet fra Laust. Ja, det kan godt være, det var gennem Laust. Via Jane, eller hvad det var. Ja, Jane var også involveret med nogle telefoner. Ja, hun har snakket med Niels, og han er interesseret i faktisk at bygge en ny Evert. Og hun fortæller så til Laust om det, og Laust han siger så, hvorfor bygge en ny? Ja, der findes en herude et eller andet sted. Ja. Og den stod så ude sikkert. Og så blev jeg ligesom hidkaldt, fordi nu skulle vi jo se, om vi kunne få hævet den der ud af ham.
på det tidspunkt drak han en hel del whisky fra tidlig morgenstund. Okay. Så det var noget med at time, hvornår er han blevet for fuld. Ja. Fordi hvis han blev for fuld, så blev han for aggressiv, og så blev der ikke noget handel. Så jeg rendte derud, altså jeg var derude rigtig mange gange. Og det var du, ja. Ja, og jeg drak meget whisky, og det var så midt på formiddagen. For at forhandle med ham. Ja, okay. det var den hårde del af det, det var alt det whisky der. Ja, jeg havde jo også en flaske med hele tiden. Ja. Så det ikke at høre nu, ja. Nu skal vi lige... Hvad var hans betænkelighed, altså? Jamen, det viste sig jo, at der var jo noget gæld i den båd. Altså, der var et eller andet pantebrev. Ja. Og det ville han ikke fortælle mig. Vi endte jo med ligesom at slå hånd på, jeg mener, det var 15.000 kroner, vi skulle give for den. Mm-hmm. Og så skulle vi ligesom tage os af det der med at få den af pladsen, og vi skulle ud og skaffe alle de der tanke. Dem fandt vi ude på Sadolin og Holmblad. Ja. De havde jo sådan en malerfabrik ude på Amager, lige i starten af Amager. Ja. Og der stod de palletanke i. Det havde været sådan et eller andet i, som man bruger til maling. Ja. Og de sagde, at det var ikke giftigt, og man kunne bare vaske dem, og så var de fine. Ja. Dem tror jeg, vi fik for at tabe dem, altså rydde op i det. Ja. Og så fik vi jo kørt dem ud til pladsen, fik dem market ned i båden, før vi ligesom gjorde klar til at få den løftet op på. Ja, men det var jo så alt sammen først, da I havde fået den overtalt her, ikke at... til at afstå den, men der, som du siger, der var et pand i den, og det havde han ikke rigtig oplyst jer om. Nej, og det var derfor, vi så ringer til Søfartsstyrelsen, fordi vi skal lave et skøde, hvor der står, at den er fri og ubehæftet for enhver form for gæld, og den overdrages hermed til Tom Heinemann, eller Niels Brink Jensen, eller hvem det nu var, der skulle skrive under på det. Formedens 15.000 kroner købt som beset, afleveret plads. Sådan noget lignende skulle der stå i den. Og alle skibe over en vis størrelse er jo registreret i skibsregistret, så det er jo sådan en kontrolopringning, man laver. Ja. Næh, sagde en eller anden dame derinde. Ja. Den er der pant i. Jamen, det er jo det, de registrerer pantet. Ja. Det er jo derfor, man har registret faktisk. Ja. Og man har jo selv pligt til at afmelde pantet, når det ikke ligesom eksisterer mere. Ja. Men det havde man ikke fået gjort. Nej. Så det var jo rigtig mange neglebidende dage og jeg forstår, den der historie med pantet, det er jo et helt kapitel for sig. Ja. Og der er altså en eller anden åbenbart vekselerer-type, sidegadevekselærer, som har siddet på det her pant. Ja, Johansen eller Johannesen eller sådan noget. Ja, det kan vi nok finde i analerne. Ja. Men jeg skrev en lille du har sendt den til, men hvis du nu kunne referere fra den, nu har jeg den ikke med mig, og jeg kan huske hans navn, det var et eller andet med Johansen eller Frank eller et eller andet. Vi kender ham ikke, men der har sikkert været noget... Det kan være noget spillegæld, eller whatever. Det var jo... Det kan være hvad som helst, ja. Det er jo lidt underligt pant, det kan også sidde med. Jo. Men det har han selvfølgelig købt på et eller andet tidspunkt men Eggert, til en lav... Den anden historie er også, at Eggert havde jo ligesom fået nogle penge for at bjerge og hugge det skib op og fjerne det fra jordens overflade. Ja. Det havde han så ikke givet, men det var jo sådan set hans problem, om man så må sige, om han vil... Men han havde fået en eller anden bjergnings... Han havde fået penge fra havnen eller nogen for at bjerge. Han havde fået penge fra en tidligere ejer for at hugge den op. Fordi den var jo helt færdig. Ja. Jo, så det var ikke havnen, han skyldte penge for, at de havde hævet den for ham, eller sådan et eller andet der, som ellers jeg har hørt. Det kan godt være. Altså, Eggert lavede jo sådan noget, hvor havnen nogle gange ringede til ham og sagde, der ligger en speedbåd, der er gået ild i, og den ligger ude på Nokken, og den er slæbt ind på land, og den skal fjernes fra jordens overflade, det er en forsikringssag eller et eller andet. Og så sejlede han ud og hentede det. Og så skrottede han det, Ja. Det var sådan ret berømt, eller berygtet ude på Nokken, hed det. Helt ude på Chippen hed det. Helt ude ved den nye Nordhavn. Ja. Der var sådan et stort øde område. Der slæbte han dem ud, og så brændte han dem af til Sankt Hans. Okay. Der stod altså nogle røgsøjler op i det nordlige København, så du kunne lugte det hele over i Malmø. Ja, for sagen. Han var skide ligeglad. Han var værre stratenrøver. Men han skulle være blevet en meget fredsommelig ældre mand. Nå, han har overlevet og... Ja, hans søn, Lasse, kender jeg sådan lidt godt. Okay. Han er også entreprenør, havneentreprenør. Ja. Men han griber det helt anderledes an. Han er en meget fornuftig fyr. Men det er ham, jeg har spurgt sådan, hvordan går det med din far? Han er blevet lidt stille. Og drikker han stadig whisky? Nej, det er sgu længe imellem. Nå, det er det, Godt, jeg ikke er ham, jeg skal handle med mere. Det kan jeg sgu ikke holde til. Nej. Det er jo lidt, det er faktisk en sjov historie, det der med, at der skulle så meget overtagelse til. Man skulle tro, at han var interesseret. Han havde jo sådan set fået pengene for den. Ja. Og nu resten, hvad han så kunne få, det var jo bare ekstra bonus. Han har godt kunne lide selskabet, Tom. Det. Ja, men eller også så havde han jo godt kunne lugte, og det kan jo sådan nogle gutter på 20 km afstand, at vi var næsten desperate for at få fat i den båd.
Ikke? Og det er sådan noget, der skinner igennem, når man ringer 4 gange på en uge og spørger, er du hjemme i morgen? Kommer rendende med en flaske whisky hver Ja. Nu må vi skulle lige finde ud af det. Ej, 15.000 ægger, det kan du da ikke mene. Den er jo fandme ikke. Jeg vil ikke engang sæve den op og brænde den af, så giftig er den. Ej, det var den fineste båd i havnen. Jeg har en hel del både i havnen, så den kender jeg altså alt for godt. Ja, okay. Så men det var en stor del af det, og det er en del af det med sådan noget der liebhaveri, ikke? Jamen, det der skal kæmpes. Jamen, det er klart, altså, hvis man opdager, at der er en liebhaver, så skal man jo også sørge for at mælke. Det hører med til sporten, jo. Okay. Men hvad med identifikationen af skibet? Og finde ud af, at det ikke er fordi, det som Niels han fortæller, det var jo, at han gik jo rundt og ledte efter Sindbad der. Ja, den har jo et kaldenavn, et 4-bogstavs. Ja, som er banket ind i... Som banket ind i en af bjælkerne. Ja. Lastelugebjælken, tror jeg det er, der skal sidde. Ja. Og der kan du gå ind og finde den jo. Ja, og det gjorde du. Ja. Der findes kun én båd med de 4 bogstaver. Ja. Og så kan du gå ind og slå den op, og så finder vi ud af, at det er den, og det er den. Ja. Og men det er jo så der, at panten også kommer frem. Ja, det er klart. Hvad sagde var det? Ja. Men det var der, at I fik vidsthed for, at den var Rebecca, og den var bygget på Fanø, og så kommer hele historien frem om, at det er den sidste Evert bygget, og det er både sejl og motor og alt det andet, man finder ligesom ud af. Det er jo meget lokalt herover. Det er jo Niels og Jørgen Engel og alle de der sætter sig ned og kigger i gamle papirer, ikke? Ja. Og da vi så blev sat i vandet i Esbjerg, og ham David, en rejefisker, som de også kendte, en eller anden kendte, som skulle slæve os over til svenskeren. Han stikker jo heller ikke så meget i de der rejekutter, så den kunne komme langt ind. Ja. Der kunne vi mærke, da de satte den ned fra kranen, ikke? Den sank jo lige så hurtigt, som de satte den ned. Og vi kunne bare mærke, hvordan dækket begyndte sådan at give sig. Ja. Så det var bare sådan noget med sejl for helvede. Ja. Og så da vi kom over til svenskeren, der var der altså vand til op på knæene eller op midt på skinbenene. Og der var hele dækket på vej op af båden. Der var vi lige ved at tabe det hele. Det var ret voldsomt. Se så for den trods ind for helvede. Ja. Og så kom Sjønne med sin store gummiged og hævde den op. Ja. Det var bare ind med den. Ja. Det var sjovt. Det der med pantet og vekseleren og så videre, har du noget med det at gøre? Ja, altså... Hvad var det, vi gjorde? Vi gjorde et eller andet med... Jeg forstår, at Jørgen Ågaard, han kommer over og snakker med ham på et tidspunkt. Det kan være, ja. At der kom nogen herover fra. Over til Eggert, eller over til ham... Over til ham vekseleren der. Nå, og så fik ham til at afskrive den. Ja, eller fik ham til at opgive pantet. Ja, og så var det vi tilbage til skibsregistret, og så aflyser vi det her. Yes. Og der skal jo underskrifter på. Ja, sådan noget lignende her. Ja. Det er nok rigtigt. Men det var også pudsigt, at der var et pant i. Men jeg kan nu huske en anden båd, der lå inde i Christianshavns Kanal, som mange rigtig gerne ville have, for den var meget smuk. Ja. En gammel Cuba Mahogny. Ja. Stor motorbåd. Ja. Men den var så behæftet med gæld, at det ville man aldrig nogensinde kunne betale for den båd. Nej. Og det var så nogle spillefugle. Ja, sådan er det. Sådan er det, ja. Og det er jo... Den lå bare gik til. Ja, det er jo det ender med. Og så ligesom... får pandhaverne jo heller ikke noget ud af det, men man skulle jo så have ligesom indledt en slags gældssaneringshistorie omkring det, at give panthaverne en lille smule, ikke? Fordi i den situation, så vil de fleste panthaver også være til at snakke med, siger det. Får vi lidt i stedet for ingenting, ikke? Jeg kan huske med Eggert, vores udgangspunkt var jo i virkeligheden at sige, vi tager den for at fjerne den. Vi får den for at fjerne den. Så slipper du af med et kæmpe problem. Fordi den skulle have en kædesav, ikke? Okay. Den var jo til ophugning. Så det var ligesom vores udgangspunkt, og så er det jo, at han lugter guldet. Ja. Og så ender vi der på de der 15.000, det er vel egentlig. Det er altså i det store spil, er det jo ingenting. Nej, i forhold til, hvad der senere kommer til at... Det var så lidt symbolsk. Der. Ja. Okay. Ja, det der står stærkest for mig, det minde der, det er altså de mange whiskyer. Ja, det skulle da lige godt at tro det. Ja, men det var men han er jo også en meget festlig mand. Ja, det er selvfølgelig en sjov historie bagefter i hvert fald. Ja. Vi fik den. Det lykkedes. Det lykkedes, ja. Okay. Vi hører om, at man bliver opmærksom på det her pant. Ham, der står med skibet her, Eggert Luckau, som vi hører om, han har altså bjerget skibet i København, og vil nu så prøve at sælge det her til de interesserede folk fra Fanø. Men der er altså et pant i båden, og han er noget tilbageholdende med at komme med oplysninger omkring det.
og det er naturligvis en problematik i sig selv. Så finder man har problemer med at identificere skibet, og finder så de her dets kaldebogstaver hugget ind i en bjælke i skrogets grundkonstruktion, og på baggrund af det tager man så kontakt til Søfartsstyrelsen, som jo står for administrationen af skibsregistret, og på den baggrund så kan man så identificere skibet og får af den vej oplysning om, at der er det her pant i skibet. Man tager så på baggrund af det kontakt til panthaveren, som er vekseleren Johansen her, Flemming Sten Johansen, og får så af den vej løst situationen omkring det her pant, således at man altså kan overtage skibet uden eller få slettet pantet i sidste ende. Vi hører endelig om en lille historie i forbindelse med et andet skib, der ligger inde på Christianshavn, en stor motorbåd, som Tom fortæller om, hvor han siger noget i retning af, at der er så stor gæld i det skib, at det ikke kunne lade sig gøre at købe det til en fornuftig pris, må vi gå ud fra. Og jeg siger så noget tilbage om, at så kunne man måske have indledt en eller anden form for gældssanering eller akkordforhandling med kreditorerne omkring det. Og det giver også anledning til nogle overvejelser. Det er sådan i korthed de problemer, vi er inde over. Og spørgsmålet er jo så, kan man sige, hvad betyder det, at der er sådan et pant i et skib her? Hvad betyder det, at pantet er registreret i tingbogen, som vi hører om, at det står, eller i det her tilfælde er det jo så ikke tingbogen, der er det skibsregisteret. Hvilken virkning har det? Og som jeg nævnte i det indledende afsnit, så er retsvirkningerne her fuldstændig de samme, som vi kender ved tinglysning af pant andre steder. Og for så vidt angår skibe, så svarer det faktisk fuldstændig til tinglysningslovens paragraf 1, ejendomsbogen, de retsvirkninger, der er ved tinglysning. Hvad er det, det betyder? Hvad er det, der ligger i det her med? Hvad var der sket, hvis man havde købt skibet og ikke kunne få slettet pantet? Hvilke konsekvenser ville det så have haft, kan man sige? Det er et oplagt spørgsmål. Det kan være, at der er nogen, der kan gøre sig nogle overvejelser, også her ved lidt dybere i historien måske. Hvorfor er det, at Lukov ikke kommer ud med sproget og fortæller om det her pant? Det har nogle konsekvenser, man kan sige umiddelbart køberetligt, men der er også andre elementer i det måske. Hvad er det, det handler om fra hans side? Hvorfor vil han ikke fortælle om det? Og så videre. Og i den sidste instans måske i forbindelse med den store motorbåd i Cuba, Mahoney, som vi hører om til sidst der. Hvad er det, at Tom mener, når han siger det der med, at der var så meget gæld i den, at den kunne man ikke købe fornuftigvis, og jeg så er inde på, at man kunne lave en eller anden form for forhandling. Hvorfor det? Hvad er det, der ligger bag de her betragtninger? Det er det, som I skal prøve at overveje i første omgang, og så vender jeg tilbage.